Vi må i gang med det samme, Poul. Ikke så meget snak. Ja, ja. Jo. Kapitel 1. Det var hen under jul. Måtte det da blive en god jul i år, tænkte Store Otto, som var storbonde på Rydegården. Store Otto gik altid og tænkte. Han gik og tænkte så meget, at der blev lavet vittigheder om det i landsbyen. Svinerygter Madsen var navnlig færm til at lave vittigheder. Han optrådte hver søndag aften sådan ved 19.30-tiden i Dilettanten i forsamlingshuset med sine vittigheder. Der var der også nogen, der grinede af Svinerygter Madsens vittigheder. Navnlig grinede de på Poulsgården, som var opkaldt efter tre brødre, som alle hed Poul. Poul 1 og Poul 2 og Poul 3. Men der var ingen, der kunne huske, hvem der var nummer 1, nummer 2 og nummer 3. Ikke engang brødrene selv. Det skændtes de for øvrigt meget om på Poulsgården. Ved I, hvad Store Otto går og tænker på? Så Svinerygter Madsen om søndagen i forsamlingshuset. Lå de tre Pauler fra Poulsgården, for nu vidste de, at der kom en vittighed om Store Otto. Han tænker på at gå, sagde den vittige Svinerygter, og så kan det nok være, der blev grin og kommers i forsamlingshuset. Der var fra gammel tid ondt blod mellem Poulsgården og Rydegården. Rydegården var den største, men i den sidste tid blev den ikke drevet sådan helt som før. Der var splid i Rydegården. Aksel, lillebroren, havde vrøvl med folkene, og Store Otto havde vrøvl med Aksel, og nu gik Store Otto altså og tænkte. Han så ud over gadekæret og landsbyen, og dybt suk trængte op i hans bryst, mens han gik og tænkte. Hvorfor skal vi dog strides? Han var på vej hen til bunden på Bavnsgården. Hilmer hed han. Han var en djævmand, Hilmer. Store Otto smilte sit drengesmil, mens han gik og tænkte på den tid, da han og Hilmer arbejdede sammen. Det var før Rødeaksel dukkede op fra udlændigheden og krævede sin arvepart af fædrene gården. Død over Rødeaksel, tænkte Store Otto, mens han gik og tænkte det ganske sagte, og for at det ikke skulle blive hørt af forkalden, Per Hakkedrøen, som man aldrig rigtig vidste, hvor man havde. Der var noget glat over ham. Jeg kunne vide, hvad den mand egentlig tænker, tænkte Store Otto, som bredt blev revet ud af sine tunge tanker ved et knald. Et skud lige i nærheden fik hans blod til at fryse til is, og der stod. Og her kommer så kapitel 2. Ja, der stod Karl, skytten fra Bavnsgården. Han pegede direkte på Store Otto med sit dobbeltløbede haglgevær. Det lugtede endnu branket fra begge løb. Der var du skide heldig, bedt Store Otto, sagde Karl skytte. Du er vel klar over, at du er kommet over skældet til Bavnsgårdens enemærker. Jeg var som overbevist om, at du var en fugtssvans, for du ser mig skille et lyserød ud i toppen. Her fortrak Karl munden, og Store Otto vidste fra gamle dage, at det var et smil, selvom man ikke skulle tro det. Men han vidste ikke, hvad det smil betød. Åh, sagde Store Otto på sin drengede facon. Jeg gik som en bare og tænkte i mine egne tanker. Og så tænkte jeg jo, at i gamle dage gik vi fra Rødegården og Bavnsgården ud og ind hos hinanden uden videre. De tider er forbi, sagde Karl, skytten. Nu har du jo Rødeaksel, og han er jo af den fingernemme slags. Du må selv vælge, bedt Store Otto, mellem ham og mig og Hilmer fra Bavnsgården. Nå, hvad vil du så? Men Store Otto svarede ikke. Han syntes, han så et glimt af forkalen Henry Hønsety oppe fra Poulsgården. Hvad lavede Henry Hønsety på Bavnsgården? Jeg tror, min salighed, det er Henry Hønsety, der lusker rundt oppe ved jeres lå, sagde han. Men Karl Skytte reagerede ikke. Han smilede kun sit slemme smil, som slet ikke lignede noget smil. Og hvad så, bedt Store Otto, sagde han endelig, og puttede nye patroner i jagtgeværet, skønt de ellers ikke var så meget for skydevåben på Bavnsgården. Lidt senere sad Store Otto sammen med Hilmer og Karl Skytte ved det store bord i statsstuen. Der kom Morten, Lange Morten, som han blev kaldt,
Røde Aksels fodermester og soldebror, farerne ned ad vejen, hvid i hovedet og med flakkende øjne. Han råbte... Af kapitel 3. Du må komme hjem med det samme, Store Otto, råbte Lange Morten. Store Otto rejste sig med sorg i hjertet. Hilmer og Karl, den gamle skytte, så på hinanden. Prokkers også, tænkte Store Otto, mens han gik hjem med. Ved siden af ham hoppede Lange Morten afsted. Du ved, jeg holder med dig, sagde Lange Morten gelassen. Vi kan have vores stridighed om svinene, men i hjertet holder jeg med dig. Det siger han til alle, tænkte Store Otto, som altid tænkte, når han gik. Men hvorfor skal vi dog strides, tænkte han videre. Hvis bare de alle sammen vil gøre, som jeg vil have det, så var det jo ingen grund til at strides. Han havde ondt af sig selv, og det var ikke nemt at være i hans bukser. Alle var imod ham. Alle ville de have noget af hans, ikke alene dem på Poulsgården og Bavnsgården. Selv boligsmand Niels ude på Vestergården havde fingrene ude efter hans svin. Og der var dog det svin nok til os alle, hvis vi bare ville lade mig bestemme det hele, tænkte han. Svinet havde det ikke godt. Det lå på siden og fandt sig i, at Røde Aksel kløede det bag øret. Røde Aksel havde i tidens løb kløet masser af svin bag øret, men nu var det, som om han ikke havde så rigtig tag på det mere. Det skete samtidig, at svinene bed ham i fingrene, når han kløede dem bag øret, og så blev Røde Aksel vred og gik sin vej i fornærmelse. Bare han aldrig var flyttet ind her, tænkte Store Otto. Man kan ikke stole på hans sindelag, og han har også mistet gribet om svinene. Og så øsler han med alting, med tilskud på alle leder og alle kanter, så svinene snart ikke gider æde af sig selv. Men han kunne ikke sige noget til Røde Aksel. Han måtte lade gode miner til slet spil. Men han besluttede, at så snart højtiden var over, og så skulle Røde Aksel ud til venstre, før hans egne svin blev smittet med sygdommen. Men hvor kom sygdommen fra? Var det mon dem på Poulsgården, der stod bag, eller var det dem alle sammen? Han ville ud og snakke med Niels Boelsmann på Vestergården, og ham havde han kunnet stole på før. Og sådan stod han i sine egne tanker, og da en skærende, ondskabsfuld latter fik hårene til at rejse sig på hans hoved. Det var kapitel 4. Det var Henry Hønsetyv, som lå sin vanvittige latter. Han havde fået øje på det syge svin. Han stod henne i stalddøren og skreg, så Røde Aksel fik trækninger i sit dårlige ben. Når de mange fine ting her skal på tvangsauktion, så kan vi få dem for en slik, skreg den onde Henry Hønsetyve, og forsvandt i fuldt firspring, før Akseldøtrene, Hanne og Pia, kunne komme til undsætning. Ja, det var de nu ikke så kede af, for de havde længe været trætte af Røde Aksel. Han var ved at blive senil, tænkte de. Han burde trække sig tilbage til aftægtshuset, tænkte de, men de tog ikke tænke det ret højt, for Røde Aksel havde trods alt et bedre tag på svinene end de selv. Over på Poulsgården sad Poul 1, 2 og 3 og skændtes på 12. år i træk om, hvem der var 1, 2 og 3 af dem. Hjertepoul syntes, han var nummer 1. Han blev kaldt Hjertepoul, fordi han havde sådan et godt hjerte. Det samme syntes Søren Poul og Lille Poul, som var familiens stolthed, fordi han havde sådan et frejdigt væsen. De var ved at klippe julestads. Hjertepoul var bedst til at væve girlander. Ingen kunne væve så godt som ham. Han kunne væve i timevis. Søren Poul sagde ingenting. Han sagde næsten aldrig noget. Det havde givet ham det ry, at han var en klog mand. Når han så endelig sagde noget, så blev folk så imponeret af, at han kunne tale, at de ikke hørte efter, hvad han sagde. Lille Poul slog smut med sine glade barneøjne. Han var en rigtig lille munter gavtyv med krøllet hår og rene negle. Men de, der kendte ham nærmere, var ganske klar over, at han kunne være både tvær og vranden. Men det viste han aldrig, når han var ude blandt fremmede. Nu sad de og talte om de syge svin oppe på Rødegården. De falder fra en for en, sagde Hjertepoul. Hvis det bliver sådan ved, så har de ikke ret mange svin tilbage til jul. Ja, sagde Lille Poul. Det sidste, jeg har fået røde hunde. Se, fortsatte han stolt og viste sin julestads frem.
Ingen var så stolt som lille Paul. Ikke over det, han havde nået, for han havde næsten ikke nået noget, men over det, han skulle nå, når han engang skulle overtage Poulsgården. Men nu lød en hæslig larm ude fra forstuen. Et rullende tordenskrald, en brusten, en stønnen. Hjælp, det er tyren, skreg Hjertepaul. Men det var ikke tyren, det var... Kapitel 5. Ja, hvem kunne det ellers være? Det var selvfølgelig forkalden fra Rødegården, Per Hakkedrøn. Han kom ind i stadsstuen på Poulsgården og smilte så svedent, at den hjemmelavede rullepølse var lige ved at blive branket. Ind kom han bulrende og brasende med damp fra næseborene. Han for hen til juletræet og stak næven i til albuet ned i kræmmerhusene med kongen, da han var spolser og provst indens guf og knasende gode ben. Her sidder I, skreg han, og så adventskransen faldt ned i krosesuppen, så det sprøjtede på Poulsbrødrene. Folk siger, at de ikke ved, hvor de har mig, men det er deres egen skyld, råbte han og flåede de syltede grisetær med de bare hænder. Som altid, når Per var i stuen, blev lille Paul så skræmt, at han fik hikke og et stykke bændelakris galt i halsen. Vi har svinehøring på Rødegården, brølte Per og sagde sku og hold kæft til Hjertepaul, som var ved at knække nyden. Når nyden er størst, er tanken fjernest, fortsatte Bolle-Per og tændte sig en cigar ved sit stirrende blik. Jamen, sagde Søren Paul, til stille, råbte Bolle-Per. Jamen, hør nu, sagde Hjertepaul, du må vente til det bliver din tur, skreg Bolle-Per og vred halsen om på en svane. Svar mig kun på én ting, fortsatte han, mens han tampede løs på den hjemmelavede blodpølse. Skal vi have svinehøring, eller ej? Jeg synes, begyndte lille Paul og tændte sin lækre, lille, arkitekttegnede glorie, mens Bolle-Per afbrød ham med en storladen drejning af cigaren. Tak, råbte Bolle-Per. Tak, tak, det var det hele. Og ud, skrid Bolle-Per, med lommerne struttende af alle de gode ben. Men så kom Henry Hønsetyv listende gennem vinduet. Han kunne have benyttet døren, men Henry Hønsetyv var så vant til at kravle gennem vinduerne, at det forekom ham unaturligt at gå den anden vej. Shhh, sagde han sagte. Svinene er syge, og det er svin, som så let får en skavank. Men udenfor lød et skrækkeligt skrig. Og her kommer sandelig kapitel 6. Et frygteligt skrig. Det steg og faldt igen og igen. Det blev værre og værre. Poulsbrødrene rejste sig med sveden perlende på panden. Altså undtagen Søren Paul, som blev siddende og sov med åbne øjne, hvad der senere gav ham hædersnavnet Handlingens Herre. Så for Poulsbrødrene gennem stadsstuen og ud i stallen. På vejen mødte de Karl, skytten fra Bavnsgården, som ikke havde noget der at gøre, men som var der alligevel. Det var nu engang hans skik. Men Poulsbrødrene tog ikke sige noget til ham, ikke før han havde sagt, på hvilken side han stod i svinestriden. Ude i stallen fik de øje på svinet, der stod og skreg ved rebningen. Det havde røde pletter over det hele. Ude på Vestergården sad boldsmanden Nils. Vel var hans ejendom ikke stor, og vist var der ofte smalhans i suleskabet. Men Nils var alligevel sig selv. Og dog var han ikke alene. Han havde Torkil, stjernen Torkil. Eller som Nils egenhændigt havde digtet det, da Torkil trak sig tilbage som fodermester på Poulsgården for mange år siden, og fra selve himlen gled. Og så kunne Nils Boltzmann ikke komme videre i digtet. Hvad rimede på glæde? Nils Boltzmann vendte sit blik mod loftet. Deroppe, et sted oven over almindelig godt folk, hævet over kiv og svinestrid, befandt Torkil sig. Torkil, som han engang havde reddet Ranke hos. Torkil, som havde foræret ham sin livrem, da han begyndte at gå med sæler. Torkil, som bestod af Thor og ild. Ak ja, hvis nu Torkil havde været her, så kunne han have givet Nils gode råd om, hvordan de skulle undgå at få røde hunde på svinene her i Vestergården. Og Nils Boltzmann
vendte sine gode, ærlige, retskaffende, himmelvendte, uskyldige øjne mod billedet af Thorkild, som hang der på langvæggen over billedet af massen myggebalsam, og sagde så bønligt: "Kom hjem, lille far Thorkild, kom hjem med besked derude fra, at det lysner dag for dag." For Niels Boelsmann var nemlig et stort stykke af en digter. I øvrigt var han ingen tørvetriller. Han holdt af en munter sving om blandt society-ungdommen i landsbyen. Men hvem ville have anet, at der boede en længsel i hans bryst? Og nu, savte kom en skygge glidende ind i rummet. To hænder blev lagt over Nilses øjne, og en savte stemme viskede: "Kapitel 7. Niels Boelsmann holdt vejret i spænding. Stemmen sagde en gang til: "Gæt, hvem det er?" Kunne det være? Nej, det var for godt til at være sandt. Men alligevel. Med en stor klump i halsen og halvkvalt stemme råbte Niels Boelsmann: "Thorkild! O, Thorkild! Er det dig? Er mine bønner blevet hørt?" Men nej. En kurende latter svarede ham, en latter han kendte et sted fra, måske fra societyballerne, eller måske fra ungdomsklubben, eller måske fra Hølæset eller Halmlæset. En ung pige latter, og så han måtte spørge sig selv: "Drømmer jeg, eller er jeg vågen?" Og det var små, men faste hænder, der holdt ham over øjnene. Og nu vidste han det. Ja, det var Hanne. Akseldatteren Hanne, som han havde elsket på afstand i folkeskolen, men som senere havde udartet og var kommet i folkemunde. At det var Hanne, storøjde, lattermilde Hanne, Hanne Regnepotte, som de kaldte hende i underskolen, fordi hun var så dygtig til at regne den ud. Men Hanne hos ham? Hvad ville dog ikke Thorkild tænke, hvis han vidste det? Sagde Hanne Akselstatter. "Røde Aksel ved ikke, jeg er her," hun viskede, og kom frem med sit skamløse forslag. Niels Boelsmann rødmede dybt. Hvad ville ikke Thorkild tænke, hvis han vidste det? "Nej, nej, nej," sagde han. "Jeg vil ikke være med til det." Men Hanne så ondt på ham. "Det kunne jo være," væsede hun, "at dine små, magre svin også fik røde hunde." Ja, og sådan var det. Svinepesten var over landsbyen. Store Otto gik tungsindigt ud og kiggede på sine svin. Endnu var de ikke ramt af sygdommen, men den kunne når som helst brede sig fra Røde Aksels svinesti og ind til hans. Hans smil var stadig lige drenget, da han gik ind i statsstuen. Men der fik han øje på noget, som fik hjertet til at stå stille i livet på ham. Ja, og her plader vi om, Poul. På den igen, Jørgen. Ja, hvad var det nu for et kapitel? Det, Jørgen. 8. Det var skændigt. Skammeligt. Storbunden, store Otto, blev tung om hjertet af sorg. Men han lod sig ikke mærke med noget. Han gik hen til Røde Aksel og forkalden Per Hakkedrøn, Bolle-Per, som han blev kaldt. De to brushoveder var oppe og slås i sulekarret. De tampede løs på hinanden med hjemmegjort sylte og røget spæk, så finkerne røg om ørerne på dem. Og indimellem råbte de ukvemsord og smurte hinanden til med krydderfedt og leverpostej. "Det er din skyld, det med svinene," skreg Bolle-Per og slog Røde Aksel oven i hovedet med den forgyldte stjerne. "Nej," vinede Røde Aksel og slog Bolle-Per i maven med juletræsfoden. "Det er dig, der er misundelig. Det er bare fordi, de har sat dig for udearbejdet." Og nu ramlede de ind i træet, som faldt omkuld ned over store Otto, som ikke havde gjort noget, men som stadig gik rundt i sine egne tanker og tænkte på, hvad han skulle tænke, som rygter massen så morsomt sagde. "Hvis I ikke kan holde fred, I skarnsknægte, så bliver jeg nødt til at gå op til nådigherren grev Frederik og få ham til at tage affære. Og hvad tror I så ikke dem på Poulsgården vil tænke?" råbte store Otto. Men i Poulsgården havde de andet at gøre. Der sad Poul 1, 2 og 3 og skændtes på 13 år i træk om, hvem af dem, der var 1, 2 og 3.
Lille Paul, den mundre gavtyv med smilehullerne og det krøllede hår, slog smut med øjnene. Han var ved at hænge nissemænd op i gardinsnorene. Han så sig stolt omkring. Se nisserne, sagde han stolt. Men Søren Paul sagde ingenting. Han sad og sov med åbne øjne. Det havde han gjort i 13 år nu, og det var der ingen, der havde opdaget. Det var derfor, han holdt sig så godt. Men da talte Søren Paul pludselig. Måske var det i søvne. Han sagde, svinene ville grynte, om de vidste, hvad høringen galt. Kapitel 9. Ja, det stundede mod svinehøring. Man talte i landsbyen om dem op på Rødegården, om Store Otto og Rødeaksel, og om svinene, som faldt fra et efter et. Hvad var det dog for en sut, der havde ramt dem? Hvor kom den fra? Man håbede, at svinehøringen ville give klar besked, men man frygtede det værste. Terminen var betalt, men gården var prioriteret helt op til kravtagerne. Over på Poulsgården lagde de planer op om at overtage Rødegården efter høringen. Men det krævede, at de fik brødrene Hilmer og Karl, skytten fra Bavnsgården, med sig, og så Niels Bolsmand ude fra Vestergården. Selv kunne Poulsbrødrene ikke klare Rødegården. De ville gerne, men de havde ikke tid, fordi de jo også skulle skændes om, hvem af dem, der var nummer et. Det ville de alle tre være. Det sad de og skændtes om på 14 år. I træk, Hjerte-Poul og Lille-Poul. Men Søren Paul sagde ikke noget, og det gjorde han som bekendt aldrig. Og derfor havde han ry for at være den klogeste af de tre. Henry Hønsetyv var den travleste blandt dem alle. Han for rundt, hid og did, hoppede ind af vinduerne med sin lille kurv, hvor i han gemte alle de kodeæg og papkyllinger, han huggede rundt om. Altid på farten, hen til Hilmer på Bavnsgården. Gæt, hvad jeg har her i denne lille kurv, sagde han, og Hilmer svarede kvikt. Mund, der ikke bor en spurv, for han var kendt for at være en vittig hund, der kunne få hvad som helst til at rime med hinanden, når han var i det hjørne. At det var svinehøringen, det galt. Henry Hønsetyve kom med bud fra Poulsbrødrene om, at hvis Hilmer på Bavnsgården ville støtte deres sag, så skulle han få ydermarken til højre fra Rødegården, når den nu skulle på tvangsauktion. Og derfra for han ud til Niels Bolsvand på Vestergården og sagde, at han kunne få det samme stykke, hvis han støttede Poulsbrødrenes sag. Sådan for Henry Hønsetyve med tvetunget tale, men det havde han lært af Poulsbrødrene, som lovede alt muligt, men som aldrig holdt deres løfter. Efter hvad de der sagde op på Rødegården. Og Niels, lille Niels Bolsmand, sad derude på sin magre jord med sine tre magre svin. Men det gjorde intet, for Niels havde troen. Troen på Torkild. Niels Bolsmand kom ind fra mæsknikken, og som sædvanligt gled hans blik op til væggen der over billedet af massen myggebalsam. Men hvad mødte hans øje? Dette er kapitel 10. Niels Bolsmand til Vestergården stivnede. Der oppe på væggen, ved siden af et kræmmerhus med krøllet hank, sad forkalen fra Rødegården, Per Hakkedrøgen, Bolle-Per, som han blev kaldt. Og hvad værre var, Bolle-Per lå. Han lå, som kun Bolle-Per kunne le. Knækkede han igen og igen, så blodet frøs til juleglimmer i Niels Bolsmands åre. Hvor mit billede af Torkild, skreg Niels Bolsmand i angst og bæven. Skovrede Bolle-Per. Du får ikke dit billede af Torkild igen, hvis du ikke holder med os i svinehøringen, sagde den onde Per. Og så gik Bolle-Per med billedet op over den plørede markvej til Rødegården. Han havde billedet af Torkild under armen, og Niels Bolsmand måtte græde, da han så, hvordan snifnukkene et for et lagde sig på Torkilds pande. Ak ja, Niels Bolsmand græd den aften. Han havde ganske vist Torkilds livrem endnu. Den gemte han ved siden af spejderloven og konfirmationssangen, som Torkild selv havde skrevet til ham. Men hvor længe fik han lov at beholde dem endnu? De var alle sammen ude efter ham og hans tre magre svin, stakkels Niels. Men hans trængsler var ikke forbi endnu.
Da han vågnede næste morgen, opdagede han, at livremmen var forsvundet. Den livrem Thorkild selv havde overladt ham, da han drog ud i det fremmede. Livremmen, som var en rem af hans eget liv. Nils ledte overalt, men han kunne ikke finde den. Han ledte alle vegne ud og ind. Var det mon Per Hakkedrøn, der havde hugget den også? Nej, det var selvfølgelig Henry Hønsety. Henry med det listige smil og de fremragende talegaver. Han kom ind med den i Poulsgården, hvor Poulsbrødrene, Poul 1, 2 og 3, for 15 år i træk, sad og skændtes om, hvem der var nummer 1, 2 eller 3. Det er min livrem, skreg hjerte Poul. Nej, det er min, skreg lille Poul, og slog smut med sviskestenene. Men da vågnede Søren Poul op til død. Kapitel 11. Søren Poul, den tavse Poul, som de kaldte ham, greb den store sparekniv og skar livremmen midt over. Hjertepoul og Lillepoul faldt over hver til sin side, Hjertepoul til venstre og Lillepoul til højre. Der sad de i hver sin ende af statsstuen og råbte ukvemsord til hinanden. Men der talte Søren Poul for første gang i lange tider. De stille i skrålhalse, sagde han. Og det kan jo høres viden om. Helt over til Bavnsgården og Rødegården, og de må jo tro, vi er uvenner. Det var de ganske vist også. Men det lod sig aldrig mærke med noget. Men i smug gik de og knep hinanden i bagdelen, når de kunne se deres snit til det. De huggede også hinanden svin og opførte sig i det hele taget, så man ikke skulle tro, de var dannede mennesker. Men det lykkedes dem som regel at holde deres skænderier for sig selv. Henry Hønsetyv holdt som regel med Hjertepoul, og Søren Poul holdt med Lillepoul, fordi han var så lille og havde sådan nogle dejlige krøller. De krøller, som Hjertepoul nu havde fået fat i og rusket i, så Lillepouls tænder klaprede. Til gengæld piskede Lillepoul løs på Henry Hønsetyv med stumpen af Thorkilds livrem. Søren Poul var faldet i søv igen med åbne øjne. Der trådte pludselig brødrene fra Bavnsgården, Hilmer og Karl, skytten, ind. God aften og guds fri, sagde Karl og smilte sit skæve smil, som slet ikke lignede noget smil. De satte sig om langbordet i kabinettet. Hilmer sad midtbords i skyggen, og kvik som han var, kom han med en vittighed, som straks forligte Pouls brødrene. Nu ligner det et helt skyggekabinet, sagde Hilmer, og så kan det nok være, de lå og dunkede hinanden i ryggen. Sagde Hjertepoul, nu er det nok spørgetid. Men det var der nu ingen, der lå af. I det hele taget var det sjældent, der blev let af Hjertepouls vittigheder. Her lugter brunt og brændt, sagde Lillepoul, og smilte afvæbnende. Det viste sig, at skytten Karl var kommet lidt for tæt på ilden. Det rystede dem sammen, og da senere Niels Boelsmann, bleg, våd og frysende, gjorde sin entré, så syntes de snart, de kunne begynde at tælle deres svin. Men de gjorde regning uden Per Hakkedrøn, Bolle-Per, som han kaldtes. Og kapitel 12. Der var svinetælling i Rødegården. Storbunden Store Otto gik og tænkte, mens han talte. Og da han havde talt færdig, smilede han lettet. Vi har 90 svin, sagde han. Det er meget mere end de andre. Det kan aldrig gå os galt til svinehøringen. Gnækkede Bolle-Per. Det er jo det, jeg siger. Når det rigtigt gælder, så kan vi stole på Røde Aksels svin. Han er ikke den, der regner sin bror i ryggen. Vel, Aksel, tilføjede han og gav Røde Aksel en ordentlig tryk 16, så Røde Aksel for første gang i mange år mistede mælet. Miraklet var sket. Alle svinene så ud til at være i orden. Aldrig har det været så skønt at leve, sagde Store Otto, da han gik ind i statsstuen sammen med Røde Aksel og Bolle-Per. Der stod juletræet med sin pynt, øverst oppe den store stjerne. De havde diskuteret, om den skulle være rød eller hvid, og var så blevet enige om, at den skulle være lyserød. Det var i det hele taget en farve, de var glade for på Rødegården. Nu kunne det godt blive svinehøring, tænkte Store Otto, mens han gik frem og tilbage og tilbage og fremad igen, altså faktisk gik rundt på stedet, som svinerygtermassen, den morsomme mand, plejede at sige det, når de spillede dilettant i forsamlingshuset om søndagen, sådan ved 19.30-tiden.
Og nu var hele folkeholdet og familien samlet. Der sad Lange Morten og rokkede med hovedet, som han plejede. Røde Aksels små øjne for rundt som travle mus. Forkalen Per Hakkedrøn, Bolle-Per, som han blev kaldt, sad og knækkede tilfreds. Men over i det ene hjørne skummede de. Det var Akseldøtrene, Pia og Hanne, der sad sammen med Tavse Villy fra Østre Udmark. Store Otto skottede ængsteligt hen til dem. Hvad mon de lurede på? Men nu slog svinerygteren forkalen Per Hakkedrøn på glasset med julegløk og talte om julen, hvor der skulle være svin nok til alle, så man kunne fordele svineglæderne og svinebyrderne ligeligt. Det var ikke tiden til at skændes om, hvis svin der var hvems. Svin var svin, og det var det, der talte. Der havde været lidt kvaler med nogle af svinene, det ville han ikke nægte. De havde fået sådan nogle røde pletter. Men nu var alle svinene ikke røde og ikke hvide, men lyserøde, og det var den passende farve på svin. Men hvad Akseldøtrene og Tavse Villy ikke vidste, var, at Bolle-Per og Røde Aksel i nattens mulm og mørke havde været ude med malerkosten og havde malet alle svinene lyserøde, så man slet ikke kunne se, at der var mange af dem, der havde røde pletter nedenunder. Kapitel 13. Så var den der kommet dagen. Den dag, de havde set hen til hele året. Både dem på Rydegården, Poulsgården og Bavnsgården. Selv ude på Niels Bosmans lille fattige sted Vestergården, var dagen kommet. De tre magre svin sad på række og gelede inde i stuen, og Niels glædede dem ved at læse højt af den sang, som Thorkild havde skrevet til hans konfirmation. Og bagefter læste lille Niels Bosmann højt af spejderlåen, så de tre magre svin blev helt rørte og fik deres julemelasse galt i halsen. Niels Bosmann havde fået både billedet af Thorkild og sin livrem igen. Per Hakkedrøn var kommet ned til ham med billedet, og Henry Hønsetyv fra Poulsgården var kommet med livremmen. Både Hakkedrøn og Henry Hønsetyv havde mundgodt med til lille fattige Niels Bosmann, og begge to havde tilbud med fra Store Otto og Pouls brødrene om, at de der gerne ville passe hans svin, hvis der blev for meget for ham selv. De skulle skam nok være gode ved dem og tage sig af dem, som om det var deres egne. Det synes de nu også begge to, de burde være. Oppe på Rydegården blev der braset og stegt, så det var en lyst. Store Otto gik og tænkte på, hvordan det dog skulle gå til svinehøringen, for han var lidt bekymret for nogen af svinene. Fem af dem havde fået de slemme røde pletter igen. Men måske kunne Bolle-Per kurere dem med sin malerkost. Bolle-Per selv var i fuld gang med at stoppe gåsen. Aldrig er en gås blevet stoppet som den Bolle-Per stoppede den juleaften. Alt det, han kunne komme på af gode sager, fyldte han i den. Ved et særligt uheld stoppede han også Røde Aksel, Akseldønderne Pia og Hanne, samt Tavse Villy ude fra Østre Udmark ind i gåsen. Det blev dog opdaget lige før gåsen blev puttet i ovnen, da Langemorten savnede Røde Aksel, som han plejede at få sig et slag sorte pære med, sådan i skumringstimen. Røde Aksel svarede så underligt grødet, syntes Lange Morten, og fik ham ud af gåsen. Til gengæld syntes Røde Aksel ikke, der var nogen grund til at tage Hanne og Pia og Tavse Villy ud. Lad dem blive i gåsen, sagde han muntert, men det ville Tavse Villy ikke finde sig i. Derefter blev der meget en kommers og lystighed, da Bolle-Per og Røde Aksel kom op og slås over rødkålen, som Bolle-Per synes skulle bestå af lige dele rød og hvidkål, men som Røde Aksel ville have, som man plejede vand, skønt han ellers ikke var meget, for det er pjat med juleaften. Det endte med, at de begge to var lige så røde hovederne som rødkålshoveder, og det kunne skam nemt have taget en ende med forskrækkelse, da madmor Bodil gik i gang med rivejernet og kålkultivatoren. På Poulsgården sad Poulsbrødrene sammen med Henry Hønsetyv. De havde også talt deres svin og var derfor rigtig kommet i julestemning. Lille Poul fik masser af gaver, for han var sådan en dejlig lille gluts med krøllet hår og smil i sviskestenen. Det var ham, der fik mandelgaven. Et stort, lækkert marcipansvin, så livagtigt udført, at de blev enige om, at det kunne nok bruges ved svinehøringen, sådan uden at det blev opdaget.
Men desværre kom lille Poul til at gnaske fjermer bagben i sig, før de fandt på det nummer. Da stunden var inde, gik Hjertepoul ud i svinestien og holdt en af sine berømte taler for svinene. Og det var de meget tilfredse med, selvom de havde hørt den før. Søren Poul sad hele aftenen og sov med åbne øjne, men det var der ingen, der lagde mærke til. Ikke engang ham selv. I Bavnsgården sad Hilmer og hans bror Karl. De havde slagtet et af deres små svin, men det gjorde ikke noget, for der var god gryde i svineriet for tiden. Karl sad hele tiden og smilte, så Hilmer måtte vende blikket mod loftet og folde de lange hænder både den ene vej og den anden vej. Brødrene på Bavnsgården havde ikke noget at tale med hinanden om, men det havde de nu heller aldrig haft. De var altid enige, nemlig på Bavnsgården. Sådan ville Hilmer nu have det, og hvis han ikke fik det, så begyndte han at tale. Det var der ingen, der kunne tage i det lange løb. Karl hævnede sig imidlertid ved at smile, og der var ingen mennesker, der kunne holde hans smil ud ret længe, vidste han. Kapitel 13, et halvt. Men sent hen på aftenen mødtes de alle sammen, hele landsbyen, i Rødegården. Sådan havde det været skik gennem mange år nu. Men næste år skal det nok blive anderledes, tænkte Poulsbrødrene. Det samme tænkte Hilmer og Karl Skytte fra Bavnsgården. Næste år har vi så mange svin, tænkte de, at det er vores tur til at holde svinehøring og julekommers. Lille Niels Bolsmann ude fra Vestergården tænkte ikke sådan noget. Han var kun glad for, at han og hans tre små magre svin havde klaret endnu en jul. Og så blev der festet og sunget hele aftenen op i Rødegården. Den aften holdt de fred. De legede de gamle julelege og delte næser ud og sværtede hinandens, men sådan havde de altid gjort det. Den muntreste af dem alle sammen var Bollepier. Han gav sit store nummer med at klæde sig ud, så man snart ikke vidste, hvem han var. Men man kunne selvfølgelig godt alligevel ane, at det var ham. Der blev spist godt og drukket juleøl, og da klokken slog 12, fik lille Niels Bolsmann ude fra Vestergården lov til at fremsige hele spejderloven og synge hele Torkils konfirmationssang. Jo, det var en sinet aften. Det kan nok være, der blev sunget, så de gamle mure i Rødegården slog revner. Men det havde de forresten gjort en tid nu. Det var der dog ingen, der hentydede til. Det var juleaften, hvor alle skulle være gode mod hinanden og svinene. Julesneen faldt blidt, da de drog hjem. Men lidt efter blev det helt klart, så stjernerne tindrede oppe på den fløjlsorte himmel. Nu sov de i landsbyen, trygt og godt. Er der en dejlig jul? Kapitel 14. Men så snart højtiden var overstået, skulle der være svinehøring. Men det blev en helt anden historie.